For nylig sagde rapperen Snoop Dogg følgende om Barack Obama i den amerikanske valgkamp, og nu må jeg hellere understrege, at jeg rent faktisk citerer Snoop Dogg. I gav ham jo ikke et rent hus. I gav ham et hus, hvor tv'et var i uorden, og hvor lokummet var stoppet, og ingenting fungerede i huset. I må give ham 4 år mere. Nu skal jeg afholde mig fra at kloge mig på ligheder og forskel mellem den tidligere regering, tidligere minister og stoppet lokummer, men til gengæld vil jeg gerne rose alle regeringens nuværende partier, og måske især Socialdemokraterne og SF, for at de har taget det svære, men helt nødvendige valg at gribe godt fat om svupperen med Margrethe i spidsen og knokle på med det sure arbejde at rydde op efter Fogh, Lykke og de forsømte nullere. Vi retter jo op på økonomien. Vi retter jo op på økonomien, fordi vi vil noget med Danmark. Vi vil for eksempel have råd til, at så mange som muligt får den bedst mulige uddannelse, grøn omstilling, arbejdspladser, værdig hjælp, pleje og pasning til alle, der har brug for hjælp fra fællesskabet. Når vi vil sikre grundlaget for alt dette og 100 andre gode formål langt ind i fremtiden, så kræver det jo, at vi får styr på budgettet i dag. Midt i oprydningen med svupper i hånd, er der endda overskud til værdipolitisk oprustning. Ulandsbistanden er hævet, pointsystemet er afskaffet, grænsebommene nåede knap nok at komme i funktion, fattigdomsydelserne er afskaffet osv. osv. Det viser, at ABF-regeringen handler med empati, ansvarlighed og anstændighed. At vi har båret værdierne om medmenneskelighed og mangfoldighed med helt ind i ministerierne. Venstre og Dansk Folkeparti, de står desværre lige nu til at kunne danne regering helt alene. Sker det, så vender den rå blokpolitik tilbage med fornyet styrke og mere højredrejet end nogensinde, og så kommer der grænsebomme igen, pointsystemet bliver gennemført, gruppeeksamen bliver afskaffet, ulandsbistanden bliver formindsket, den kriminelle lavalder bliver sænket. Alt det, som vi radikale har kæmpet side om side med Socialdemokraterne, SF og Enhedslisten, vil med et slag blive virkelighed igen. Tanken er ikke til at bære. Jeg glæder mig til resten af landsmødet sammen med jer alle sammen, og jeg glæder mig til at opleve ABF-regeringen de næste 3 år med svupper i hånd og endnu mere værdipolitisk oprustning. Godt landsmøde.